Den sorte død af Frederikke, Ida, Julie R. og Pernille H. Problemformulering. Hvad var den sorte død, og hvordan forklares den i samtiden og i dag? Hvilke typer pest findes der, og hvordan kan en infektion med bakterier behandles? Hvad viser forsøgene, og hvordan kan dette relateres til pest? Hvordan skildres den sorte død i litteraturen? Hvordan forklares den sorte død ud fra forskellige trosmæssige og eller videnskabelige grundforestillinger? Ja, og i delkonklusionen, så har vi jo fået det her spørgsmål stillet, hvilke typer pest der findes, og hvordan kan en infektion med bakterier behandles. Og der findes overordnet 3 typer af pest. Den første er byllepest, som ses på billedet til venstre, og hvis man bliver inficeret med den her byllepest, så inficerer den lymfevæsken, og herefter så er den så i stand til at trænge ind til den vigtigste celle i immunforsvaret, nemlig fagocyten. Og den her fagocyt, dens funktion er at bekæmpe pestbakterien, men fordi at fagocytens cellemembran er særlig modstandsdygtig, så kan pestbakterien overleve og formere sig. Og til sidst så ender den med, at fagocyten den dør. Og herefter så spredes de her bakterier ud i kroppen. Og en anden form for pest, det er lungepest, hvor at bakterien den inficerer lungerne. Og så den sidste form for pest, det er septisk pest. Og her inficerer bakterien blodbanen, hvor at det medfører så, at der er massive indre blødninger i kroppens væv. Yes. Og når en bakterie den skal dræbes, så bruger man antibiotika, og der findes forskellige former for antibiotika, som benyttes forskelligt fra bakterie til bakterie. Og nu vil Ida så fortælle lidt mere om, hvordan en bakterie er opbygget. Overordnet har vi 2 forskellige bakterier. Vi har en gram-negativ, som ligger her på venstre side. Den har 2 cellemembraner. Den yderste, som ligger for at beskytte murenlaget, som er forholdsvis tyndt på en gram-negativ bakterie. Derefter har den inderste cellemembran, som ligger for at beskytte dens ribosomer og dens DNA. I modsætning til den gram-negative har vi den gram-positive. Den har et forholdsvis tykt lag af muren, som ligger yderst. Derefter har den en cellemembran, som ligger inderst for at beskytte dens DNA og dens ribosomer. Den overordnede forskel er altså tykkelsen på murænen og antal af cellemembraner. For at slå en gram-positiv bakterie ihjel, skal antibiotikummet blot ramme murænen. Det sker let, da den ikke har nogen cellemembran yderst for at beskytte murænen. Men for at dræbe en gram-negativ bakterie, skal den rammes i kernen. Det gøres ved, at antibiotikummet binder sig til ribosomernes underenhed, som gør, at tRNA ikke kan gå sammen i en kemisk proteinreaktion, da proteinerne er livsnødvendige for bakteriens overlevelse. I dette forsøg har vi sammenlignet 4 forskellige antibiotika mod en E. coli-bakterie. En E. coli-bakterie er gram-negativ, det vil sige, at den skal angribes indenfra. Vi kan tydeligt se i det her forsøg, at det er tetracyclinen, der er den mest effektive. Den kan vi se herover, og vi kan se, at det er den, der har den største omkreds, hvor den har dræbt bakterierne, da de ikke har kunne leve omkring den. I modsætning til penicillinpillen, som vi har hernede, kan vi se, at den ikke rigtig har haft nogen virkning. I dette forsøg med hygiejne har vi fremsagt en hypotese. Den lyder: jo bedre hygiejne, des mindre bakterier og derved mindre spredning af bakterierne. Det kan vi tydeligt se på vores petriskåle, hvor den første mod venstre har vi ikke gjort noget ved vores hænder og bare sat et mærke. Der er forholdsvis mange bakterier, og når vi vasker hænderne med vand, kan vi se, at det minimeres en lille smule, hvorved vi går over til sæben, hvor den yderligere er blevet minimeret, og med sprit kan vi se, at alle bakterierne stort set er forsvundet. Undersøgelsen af mængder af bakterier rundt omkring på skolen er med til at give os et helhedsindtryk af, hvor smitteoverførelsen er størst rundt omkring.
Pesten i middelalderen var også en bakterie. Den smittede fra menneske til menneske, og man var dengang ikke klar over, hvad hygiejnen ville gøre af spredningen af bakterien. Pesten den hærgede over hele Europa i 1300-tallet og kom og gik i over 400 år frem. Virkemidlerne, som Geraldine Brooks har brugt, er patos og billedsprog. Hun skriver meget til følelserne, og hun skriver meget sanseligt beskrivende. Og effekten af virkemidlerne, det giver os en fornemmelse af, at vi ligesom selv er der, og vi selv oplever, hvad vores hovedperson Anna oplever. Og John Hedgers uddrag fortæller meget om massegravene, og hvor slemt det var dengang. Altså, han siger meget med, at hver gang at kirkeklokken ringede, altså hver gang der var en, der var død, så ringede kirkeklokken, men jo mere som ligesom pesten hærgede verden, så ringede kirkeklokken meget mindre, fordi at det kunne svare sig, at man skulle ringe hver gang, at der var en person, der var død. Og ved at omskrive historiske kilder til fiktion, der kan man pynte på begivenheden. Man kan tilføje ting, som ikke skete i virkeligheden, og så kan man give begivenheden et fiktivt syn. Folket stod over for en kæmpe epidemi, som de intet kunne stille op imod. Og det medbragte selvfølgelig en kæmpe stor frustration i blandt folket. De blev ved med at søge efter noget, de kunne tro på. Noget, de kunne give skylden for den her forfærdelse. Ansvaret lå først og fremmest hos kirken, og folket regnede stærkt med, at kirken nok skulle finde en løsning. Man begyndte at tro, at Gud var skyld i det her. Mennesket havde syndet, og det her var Guds måde at straffe dem på. I Thomas Brintons prædiken fra juli 1375 argumenteres der for, at folk ikke skulle være vrede på Gud. Det var jo deres egen skyld. De havde selv syndet, så det var deres egen skyld, at pesten ramte dem. Et andet vigtigt standpunkt er, at hvis synden ikke bliver straffet, så vil folk ikke længere være bange for eksempelvis helvede eller skærsilden. Noget andet vigtigt, som Thomas Brinton han argumenterer for, er den her forestilling, der var om, at stjernerne og planeternes placering skulle have haft en betydning. Han argumenterer stærkt imod og siger, at hvis den her påstand skulle have været sand, så skal en forklaring altså gives på, hvilken planet, der reagerede under de andre historiske begivenheder, såsom Noahs ark. Det var jo ikke af himmels betydning, men af synd fra mennesket. Det her med, at hovedparten af de pestramte var uskyldige mennesker uden synd på sjælen, var ifølge Thomas Brinton begrundet med, at det er altså en større straf for et individ at miste en, man står nær, end at miste livet selv. I uddraget af Pistoia beskrives en række regler, der blev opsat for perioden med pest. Folket var altså bevidst om den her smitsomme sygdom, og derfor blev tilstanden for folks færden skærpet. Rejser mellem forskellige byer blev forbudt, og der var helt særlige regler for begravelse, transport af tøj og klæder osv. Det her syn på datidens pest var altså deres måde at forklare pesten med videnskab, altså det bedste bud på løsningen af pest. Ja, og så til hovedkonklusionen, hvor vi har svaret på spørgsmålet, hvad var den sorte død, og hvordan forklares den i samtiden og i dag. Og den sorte død, det var en pandemi, og det vil sige, at det var en sygdom, som strakte sig over flere århundreder og flere verdensdele. Og den sorte død, den startede i midten af 1300-tallet og varede de efterfølgende 4 år. Og i den her periode havde man flere forskellige teorier om, hvad den sorte død var for en sygdom, der havde ramt jorden og dræbt flere millioner mennesker. Forklaringen på pesten er en del anderledes i samtiden, end hvad den er i dag, fordi man i samtiden ikke var bevidst om, at der eksisterede bakterier, og selvfølgelig heller ikke konsekvenserne af dem. Og dengang var det vigtigt for folket at tro på noget, og derved give en skylden, og det var altså i det her tilfælde Gud, fordi man troede, at Gud han straffede dem for deres utallige synder. Og i dag så er vi langt mere velvidende omkring de videnskabelige grunde til pesten, og vi ved, at pesten den skyldes en bakterie, som smitter fra menneske til menneske, og pesten er dermed ikke længere religionsbundet, som man troede i samtiden, hvor man troede på Gud, at det var ham, der havde
I vores formeringsforsøg af bakterier har vi lavet et laboratorieforsøg, hvor teoridelen har givet os en baggrundsviden, hvorefter vi har formodet en hypotese og derefter fremstillet et forsøg. Denne metode hedder den hypotetiske deduktive metode. Engelsk fag har i stor omfang været brugt til at belyse emnet fra et større globalt standpunkt. Romanuddragene har givet meget mere følelsesladet humanistisk viden omkring pesten. Engelsk fag, altså typisk for engelsk fag, så bliver der arbejdet med kommunikation, historie og samfundsforhold. De ting som, værdien i at kombinere engelsk og biologi med hinanden, det er, at man får man får så mange perspektiver som muligt, og det der ikke kan gøres muligt med engelsk, det kan så gøres muligt med biologi, såsom de humanistiske synsvinkler og de følelsesmæssige perspektiver. Værdien i at kombinere disse to fag og metoderne er at få belyst emnet fra så mange perspektiver som overhovedet muligt. De ting, der umuliggøres med hensyn til viden i biologi, såsom humanistiske synsvinkler og følelsesmæssige perspektiver, har man rig mulighed for at studere i engelskfaget. Det omvendte gør sig også gældende. Biologifaget er i stand til at give os en mere teoretisk og faktuel viden.